Velkommen til den traditionsrige klub AB, som træner her på Skovdiget i Bagsværd 5 gange om ugen. Heriblandt er Mark Jensen. Mark Jensen, 19 år, AB. Min drøm er at være professionel fodboldspiller og kunne leve af det, og en dag kunne repræsentere det danske landshold. En realistisk målsætning om 5 år, det må være et udlandseventyr. Baggrunden er, at jeg altid har drømt om at være professionel fodboldspiller, lige siden jeg var helt lille, lige siden jeg startede til fodbold som 7-årig. Hvad har din inspiration været? Min inspiration, den er kommet lidt fra mig selv. Og så når man har set på andre danskere, som har haft store karrierer i udlandet. Du snakker om, at du gerne vil til udlandet og leve af det. Hvordan tænker du at nå dertil? Der er 2 år i det. Det er hårdt arbejde. Det er det eneste, man kommer langt med i en fodboldkarriere. Udover træning, hvad gør du så for at holde dig i så god form som overhovedet muligt? Kosten er en sindssygt vigtig del af det at være professionel fodboldspiller. Det svarer lidt til, at en bil den kommer ikke særlig langt, hvis den ikke har noget brændstof på. Og det er det samme, når du er idrætsudøver, så skal din krop også have det rigtige. Hvis du kører i en benzinbil og fylder diesel på, så kommer du heller ikke særlig langt. Og det er igen lidt det samme med en idrætsudøvers krop. Hvis man spiser det forkerte, så kan du ikke yde maksimalt. Hvem har du sat de her målsætninger med? Jeg har en agent, som jeg snakker lidt med, så er det selvfølgelig også mine egne ambitioner. Det er selvfølgelig klart, at som fodboldspiller, der bliver man nødt til at skemalægge og tilrettelægge sin uge. Især da jeg var under uddannelse, der var der meget planlægning. Nu har jeg lidt mere fritid, fordi jeg ikke rigtig laver andet siden af fodbold. Hvor får du din opbakning fra? Den får jeg helt klart fra min familie og mine venner. De støtter mig i alt, hvad jeg foretager mig. Havde du klaret dig, hvis opbakningen ikke havde været eksisterende? Nej, det havde jeg ikke. Det er da klart, at det er da ærgerligt nogle gange at må sige nej til ting. For eksempel familiefødselsdag eller bryllupper, eller hvis vennerne spørger, man ikke er med i byen. Det kan selvfølgelig også godt være et afsavn, men det er ikke noget, jeg sådan savner særligt betydeligt, fordi at min motivation i den anden ende til at blive bedre og til at være fodboldspiller, den er større end at gå i byen med vennerne. Når du træner så meget, er der er mulighed for mange skader, men også mentale skader. Tænker du over de risikoer? Det gør jeg. Det er også blandt andet derfor, jeg har taget en uddannelse ved siden af, så har jeg noget at falde tilbage på. I 5 år, der vil jeg rigtig gerne være i udlandet og kunne leve af at spille fodbold. Det vil klart være det største. Going in on the verse, cause I never been defeated and I won't stop now. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making it, my folks locked down. I never went nowhere, but they saying looters.